Hej, det er sneglefar, dakkepladen. I dag skal jeg lave en ny video, hvor jeg smager noget morgenmad, nemlig Oreos O. Jeg er selvfølgelig ikke sponsoreret af dem. I kan se her, jeg har hældt op på forhånd, og det er sådan nogle små sorte og hvide O'er for Oreos. Jeg hælder lige lidt mælk i, og så ser vi, hvordan det smager. Sådan. Kan I se her? Fint smag af cereal, fint smag af den klassiske sorte kiks, der er i Oreos normalt, og de hvide smager en lille smule af mælk, som de skulle gøre, og sukker. De smager faktisk, som jeg forventede, en meget god morgenmad. Så.